Hey YouTube, det er Laxe, og i dag der er det dig, der skal tegne. Ej, det er ikke rigtigt. Jeg skal tegne, men du skal bestemme, hvad jeg skal tegne. Fordi vi laver en min følger og styrer min tegning, og please, vær søde ved mig. Men er I klar? Okay, så går vi i gang. Det første, vi gør, det er, at vi skal lave en afstemning inde på YouTube Community. Hvad skal vi tegne? Dyr, halv, menneske, rumvæsen. Nu er den slået op. Nu er den slået op. Der er 0 stemmer. Der er 0%. Ej, der er gået 21 sekunder, og der er ikke nogen, der har stemt endnu. Vent, hvad er klokken? Nu er der gået 27 sekunder. Der er stadig ikke nogen, der har stemt. 37 sekunder! Hvor længe skal jeg vente? Der er gået et minut. Ingen har stemt. Anders, hvad er det i dag? Det er onsdag, ikke? Det er onsdag. Onsdag, og klokken er 11. Er folk i skole? Der er der ikke nogen, der går i skole. Er det ikke stadig corona? Er man ikke hjemme? Ja, hallo, hallo. Er det Donald Trump? China. I have to have my China. Ja, du snakker med Kiss My Ass. China. Hvilken tegnestil skal jeg tegne i? Realistisk, altså hvor det ligner helt perfekt. Cartoon-tegning, så er det lidt mere som en tegneserie. Kawaii, mega cute, abstrakt stil, helt deformt og underligt. Eller som en tegneserie. 3 hours later. Okay, vi skal se nu, hvad vi skal tegne. Gud, der er over 300, der har stemt. Med 61% af stemmerne skal vi tegne et halvt menneske og et halvt dyr. Og det skal tegnes i kawaii-tegnestil. Det skal være mega cute. Vi skal tegne med den følelse, som selvfølgelig skal være sulten. 57% af stemmerne, og der er næsten 400, der har stemt her. Jeg er nødt til at lige smide en ekstra afstemning ud for at finde ud af, hvad for et dyr vi skal blande med. Så det gør jeg lige. Man kan vælge mellem leopard, isbjørn, vortesvin, edderkop og flue. 3 hours later. Prøv lige se. Der er kommet 15 stemmer, og det er nærmest 100%, der siger leopard. Vi tager en leopard. En sulten leopard-person i tegnet i kawaii-stil. Wow. Okay, lad os komme i gang. Seriøst, altså kawaii-stil, det er altså ikke det, jeg er allerbedst til. Men jeg har fundet, og jeg ved ikke helt, om det er rigtig kawaii-stil det her, men det er i hvert fald blevet sådan lidt mere manga-tegnestil-agtigt med store øjne, og jeg har prøvet at lave den så nuser som muligt. Det passer meget godt med sådan noget manga-tegnestil, at man blander dyr og mennesker. Så på den måde, så giver det måske meget god mening, det jeg har fundet på. Sådan, min skitse er færdig. Jeg tegner lige op med blyant, så I lidt bedre kan se, hvad det er, I har opfundet og tvunget mig til at tegne. Jeg har tegnet en lille leopardpige, der er ved at spise en cupcake, som der selvfølgelig er lavet af kød og knogler, fordi hun er leopardpige. Det næste, der skal ske, er, at jeg tænker, der skal nogle farver på, så I får lov at bestemme, om det skal være tusser eller farveblyanter. Jeg tror lige, jeg gør det, jeg smider et billede på Instagram, og så ser vi, hvad I siger derinde. Det er lige billedet. Ah, der er tusser over det hele! Den er klar. Jeg smider den på Instagram. Sådan, så skal vi bare lige vente lidt. Så kan jeg kan lige nå at tisse, så. Folket har talt. 66% siger, at vi skal tegne med tusser. Det er det sværeste. Ej! Nå, ej, prøv at, seriøst. Jeg synes, det er så fint en tegning. Og når man tegner med tusser, så kan man virkelig ødelægge det virkelig hurtigt. Jeg har en idé dog. Jeg har en idé. Vent. Det er fordi, jeg har sådan noget tuspapir. Okay, vi kan godt tegne med tusser. Jeg har fået en vildt god idé. I troede, I kunne få mig ned med nakken. Jeg har sådan noget papir her, som er super tyndt, og som er rigtig godt til at tegne med tusser. Og fordi det er tyndt, så er det også en lille smule gennemsigtigt. Så jeg kan faktisk lægge den ovenpå her og tegne. Ej, det bliver virkelig godt det her. Det gør vi. Okay, lad os komme i gang med at tegne. Jeg har sådan nogle tusser her. Det er nogle, jeg faktisk vildt godt kan lide at tegne med. Det er sådan nogle penseltusser, som jeg ved ikke, om I kan, det kan I se lige om lidt. Som er ret bløde i spidsen. De kan både farve meget og lidt. Det er ret lækkert at tegne med. Har vildt mange forskellige farver. Og jeg er allerede rigtig glad for, at vi skulle tegne med tusser, fordi det kan virkelig blive flot. Det der med tusser, det er, at man kan arbejde lag i lag, så man kan virkelig få lov at lege med farverne. Det er ret fedt. Det første, jeg gør, det er ligesom, jeg vælger en farve, som ligesom skal være grundfarven, når jeg tegner. Og så bagefter, så er planen at tegne ovenpå. Problemet med tusser er, at når man tegner forkert, så har man tegnet forkert, og så er der ikke noget at gøre. Ej, jeg gør mig umage. Det tager ret lang tid, det her. Anders, kan vi ikke lige lave sådan en lækker timelapse, så det lige ser fedt ud? Jo, selvfølgelig. Ja, fedt. Min tegning er færdig. Da, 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 da. Jeg synes, den her tegning er blevet ret god. Det er jo jeres tegning i bund og grund. Så nu må I også bestemme, hvad der skal ske med den. Vi kan jo gøre nogle forskellige ting, Anders. Ja, vi kan
Jeg kunne jo bare hænge den op på mit værelse. Hvad med at lave den i stykker? Ja, det kunne man også. Man kunne også give den til nogen. Til min mor eller til en fan eller et eller andet. Hvad med at lave den i stykker? Det er ikke dig, der bestemmer det, Anders. Det bliver mine følgere, der får lov at bestemme det. Jeg lægger et billede nu på Instagram, så hvad skal vi rive den i stykker? Folk får lov at bestemme. Vi kan godt spørge, om vi synes, den skal rive den over, fordi jeg tror faktisk ikke, der er nogen, der har lyst til, at jeg skriver den over. Så det kan vi faktisk sagtens skrive. Jeg er klar. Den er her. Jeg sender den ud nu. Please ikke udlægge min tegning. Tak, sir. Jeg tør ikke at kigge. Vi venter lige lidt. Vi lader det lige ligge lidt. Og så lægger vi lige den her væk, fordi i mellemtiden, der har jeg spurgt inden på YouTube Community om en ny tegning, vi skulle lave. Så lad os lige gå ind og se derinde. Det er slet ikke, fordi jeg udskyder. Okay, jeg har spurgt, om vi skulle tegne en dreng, en pige eller en kartoffel. Og 72% siger, at vi skal tegne en kartoffel. Oh, så det tegner vi. Der er næsten 200, der har stemt. Og hvad drømmer min tegning om? Den 49% siger en kold cola. Så vi tegner en kartoffel, der drømmer om en kold cola. Jeg spurgte, om jeg skulle tegne med den forkerte hånd, med mine fødder, med min mund eller med fingermaling. 54% siger, at jeg skal tegne med den forkerte hånd. Jeg er venstrehåndet, så jeg tegner med højre hånd. Vi gør det med den her tusch. Let's go. Ej, jeg er allerede. Gud, hvordan holder man? Det tror jeg. Jeg tror, at hvis en kartoffel havde øjne, så ville den være sådan nogle rynkede nogen, der sad inde i huden på den. Åh! Det er umuligt! Prøv at se den her streg! Det var ikke meningen, at det skulle være der! Jeg der tegner med højre hånd, hvordan kan I overhovedet gøre det? Altså, det er jo fuldstændig sindssygt. Det kan faktisk være meget godt at øve sig i at tegne med begge hænder, fordi at man træner sådan sin hjerne og sin hånds koordination. Så er det meget godt. Og jeg har glemt, når jeg skal drømme. Hvordan ser man ud, hvis man er en kartoffel og drømmer? Så har man sådan et saligt smil. Har kartofler ikke sådan nogle små knopper? Seriøst! Min hånd, den krabber! Min hånd er slet ikke vant til at holde på den her måde. Det er roligt. Jeg mangler bare at tegne en kold cola nu. Jeg tror, det er meget godt, at vi ikke skulle tegne en pige, men bare skulle tegne en kartoffel, fordi den er blevet lidt deform herovre. Tada! Jeg signerer den. Det er det bedste stykke kunst, jeg nogensinde har lavet. Lakse 2020. Det gode år. Sætter den til salg på eBay. Skal jeg gøre det? Ja. Yeah. Okay, vi ser, hvad folk siger. Godt så, vi skal videre til næste tegning. Nej. Hvad? Vi skal først lige se på den afstemning. Er du sikker? Vi skal lige se den afstemning. Hvad har folk sagt? Og nu skal du være ærlig nu. Jeg åbner den nu. Nej. Hvad? Åh! 81! Nej! Okay, 81% siger, at jeg skal give tegningen til en fan. Ej, tak. Tusind tak. Hvis du har lyst til at vinde eller få den her tegning, så skal du skrive en sød kommentar på den her video. Så vælger jeg en af jer helt tilfældigt, og så sender jeg tegningen til jer. Anders. Ja. Jeg har faktisk lidt lyst til at rive den over. Og ved I hvad? Det er jo mig, der bestemmer på den her kanal. Så jeg kunne jo bare, hvis jeg havde lyst til det, så kunne jeg bare rive den over. Ej, det er også sødt, hvis der er nogen, der gerne vil have den. Tør du? Ej, jeg tør. Jeg har en idé. Vi river den her over. Okay. Jeg river den over, men så laver vi den til et kunstværk alligevel. Vi tegner en ny tegning, og så klister vi det sammen. Altså, jeg har en idé. Jeg har allerede fortrudt det her 1000 gange. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg har... Jo, jeg har en idé, men jeg har aldrig prøvet det før, så nu prøver vi. Det jeg har gjort nu er, at jeg har klistret min tegning med tape fast på et nyt stykke papir. Og så vil jeg tegne noget her indimellem, der forbinder de to. En idé jeg havde var at tegne organer og blod og kød og knogler og sådan noget. En anden idé jeg havde var, at man kunne lave sådan en slags regnbuesnask eller sådan en maling, der løb eller et eller andet. Vi spørger sgu Instagram, skal vi tegne knogler og kød, eller skal vi tegne regnbuer? Det bliver lidt spændende det her. Vi venter i 2 minutter. Anders? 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 Ja? Anders, vågn op. Hvorfor sidder du og sover? Ja. Er du ikke på arbejde eller hvad? Jamen. Vi skal tegne... Hvad sagde den? 67% regnbuer. Hvis du gerne vil have en min følger og bestemmer min tegning-video igen, så kan du lige skrive en kommentar, eller bare like den her video, så jeg ved, I godt kan lide den. Men jeg synes, det er lidt irriterende, det vil jeg gerne lov at sige. Du kan også huske lige at subscribe, når du er i gang med at like, ikke? Lige give et lille sub. Tada! Sådan der blev den. Altså, det kan du gøre næste gang, du tilfældigvis kommer til at rive din tegning over. Så kan du lige lave lidt regnbue ind i midten. Jeg synes, det er blevet meget fedt, det her, faktisk. Super fedt. Vi har en sidste afstemning i gang. Vi skal lige se, skal jeg sætte min kartoffeltegning til salg? Og svaret er...
Nej. Og det må betyde, at det er fordi, de synes, den er grim. Forstår jeg ikke, jeg har da brugt meget energi og gjort mig umage på den her. Men den her tegning, den er der en af jer, der får. Hvis du har lyst til at vinde den, så skal du smide en sød kommentar på den her video. Du må også godt lige like videoen og subscribe til min kanal. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Sådan der. Det, altså, vi har da fået lavet nogle meget fede ting i dag alligevel. Det er da meget godt. Det kan godt være, I får lov at bestemme en anden dag også. Tusind tak, fordi du har set med på den her video. Klik på skærmen lige nu for at se en anden video. Du kan klikke her for at se, en jeg tegner mine følgere-video. Eller klik her for at se mig tegne nogle YouTubere. Ha' den bedste dag. Vi ses!